sige noget om. Sig det, eller jeg skyder dig i benet. Det kan jeg ikke sige noget om. Okay, jeg har et stykke papir i min lomme. Bare tag det. UMN er et stykke software, som samler alle dine digitale medier i en samlet løsning. Frem for at skulle have et program til musik, et program til film og et program til spil, vil man kunne bruge UMN som det eneste program. Man vil kunne importere film, musik, video og spil fra Steam, Origin og direkte ind til UMN. Vi vil så vidt muligt lave en webshop, som skal kunne konkurrere med udbydere fra andre digitale medier. Man kan forbinde UMN med Facebook og på den måde forbinde UMN med dine venner, som også bruger UMN. Da UMN nemt kan blive udsat for hackerangreb, vil vi sørge for en høj sikkerhed og sikre vores kunder deres personlige oplysninger. Vi har indbygget Facebook-chat, så du kan chatte med alle dine online Facebook-venner og invitere dem. Og det er det eneste, I er i gang med? Ja. Fuck! Men hvor kan man downloade det henne? pcguiden.dk/UMN